Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er jeg lige vågnet, og det er nok derfor, jeg har lidt ude hår. Og så vil jeg bare lige tage jer med til min hverdag i weekenden egentlig, men det her gør jeg også om morgenen. Så ja. Yeah. Okay, jeg starter altså lige med at pille min flætning ud. Men jeg kan bare godt lide at have flætninger i, selvom at jeg har naturlige krøller selv. Så synes jeg bare, det er rart at have i. Og så synes jeg også, det bliver virkelig slet, når man tager den ud af. Så ja, skriv en video ned i kommentaren, hvis I også gør det nogle gange. Så jeg skal lige have den ud. Så har jeg fået krøller, men det kommer så heller ikke til at se sådan ud. Fordi jeg skal lige have fået ret mit hår lidt. Og jeg kan ikke finde min rigtige børste siden i går. Så jeg begynder bare at ræde det. Jeg sætter den lige på speed. Så fik jeg ret mit hår, men det er godt nok meget fluffet. Det er fordi, det er meget krøllet. Men nu tænker jeg bare, at jeg vil sætte det op. Og jeg tænker, at vi skal sætte det op i... Jeg skal lige finde det, hvis jeg har den ikke her. Jeg skal sætte den op i den her. Den er rigtig god. Så ja, nu begynder jeg bare at sætte den på speed. Ja. Så får jeg så lige den her olie. Så får jeg den her. Så skal jeg lige have slidt mit hår tilbage. Så får jeg lige noget gel og en gelbørste. Ja. Nu tænker jeg, at jeg skal sætte den her op. Altså, jeg skal bruge den her til at sætte mit hår op. Og så husk at gå ind og like den video med min Labubu. Og hvis I vil vide, hvad den hed, så hedder den altså Lucky Berry. Lucky Berry, rigtigt. Men det er lidt mærkeligt, det ligner overhovedet ikke hinanden. I hvert fald ikke farven. Men det var lige det. Nu sætter jeg den i speed. Jeg kunne altså ikke bruge den her til at sætte mit hår op med i, men så sætter jeg det bare op i min knold. Så ja, men nu skal jeg bare lige være til næste step. Så går jeg den her. Det er 40. Nummer 40, den synes jeg er rigtig god, så det skal jeg lige op. Og så plejer jeg altså at gøre sådan, hvor at jeg sprøjter det ud her. Og så går jeg ind i det. Jeg fik det ind i øjet. Au. Nå. Næste step er at børste tænder, fordi det har jeg ikke gjort endnu. Så det er også noget, jeg gør om morgenen. Klart, det gør alle nok, men... Så er jeg altså færdig med at børste tænder. Så det var alt det for i dag, og så håber jeg... Og så husk at gå ind og like og subscribe. Og så husk at like min video. Det har jeg lige sagt. Husk at like den nyeste video, jeg lige har lagt ud med min Labubu. Nu kan jeg nok have sagt eller et eller andet. Ja. Yeah. Men det var altså alt for den her video. Håber I har nydt at se. Hvad er der lige sket med den her? Og jeg har fikset det. Den så bare ret skævt, hvilket den stadig gør. Så den skævt eller ej, er den god nu? Ja, og det er det, fordi den er mistet. Hej, og husk at like og subscribe. Hej.